okay? Hvem er ham der? Er det du? Lørdag den 27. september 2008. Det er omkring 16.35. Det er i Kirke Såby her på Midtjylland. Helikopteren, vi flyver i, det er en amerikansk Robinson 22, hedder den. René, det er piloten. Jeg er bestemt ikke glad for, at René han skulle betale den allerhøjeste pris for det her. Der er hul. Ja, det er sort. Den weekend eksisterer ikke. Det, de beskrev for mig, det er, at vi jo hænger stille i luften, og så pludselig så falder vi bare fuldstændig til jorden som en sten. Bang! Min første erindring om noget som helst er en stemme. Jeg hører simpelthen, der siger, Godmorgen, Søren. Er du vågen? og så kigger jeg. Hvidt rum. Loftet hvidt med masser af små huller i loftet. Og så ser jeg den her skikkelse helt utydelig. Søren, ved du godt, hvor du er? Du er på Rigshospitalet, og du er styrtet ned med en helikopter, og du er kommet meget alvorligt til skade. Alvorligt, jeg var helt blank. Jeg havde ingen idé om, hvad der foregået. Og som jeg husker det, som jeg erindrer det, så får jeg sagt til ham, hvad der er sket med mig. Søren, du er kommet meget alvorligt til skade, og du er altså brækket ryggen. Og der blev jeg bange. Fordi det ved jeg godt, at brækket ryg, det er alvorligt. Og jeg får sagt, hvad med min førlighed? Jeg tror, jeg har set bevægelse i din store tå, men jeg er ikke helt sikker. De slår dynen væk, eller en anden slår dynen væk, jeg ved ikke hvem. Og jeg kigger ned på min tæer, og jeg prøver at vippe med dem, men det sker ikke en skid. Og så bryder jeg fuldstændig, så bryder jeg simpelthen ud med sammen. Farvel liv. Farvel jagt. Farvel arbejde. Farvel familie. Farvel alt. Søren, velkommen til et liv som grøntsag. Velkommen til at være en kok på år, der falder sammen i gryden. Det var det liv, jeg ser. Jeg bryder fuldstændig sammen. Fuldstændig. Alt falder sammen omkring mig. Beskeden om det, og min egen forestilling om, at så er livet fandme slut. Der sker det, at hver tirsdag i næste 5 uger, der blev opereret. Hver tirsdag blev simpelthen min operationsdag. Jamen, oplægget til sådan en operation er, starter dagen før mandag. Fast, ikke spise noget, fordi jeg skal i narkose. Bliver hentet af en portør om morgenen. Godmorgen, Søren. Hvordan har du det?
De der tirsdag for mig i forløbet, mens jeg var indlagt, blev nogen, jeg frygtede. Der kommer en masse folk, jeg ikke ved, hvem er. Prøver på at forklare mig, hvad vi skal lave. Det fatter jeg ikke rigtigt. Jeg forstår ikke, hvad der skal ske. Søren, lige om lidt, så vil du falde i søvn. Kan du tælle til 10? 1, 2, 3, 4, 5. Den første operation er jeg slet ikke på noget måde bevidst om, jeg gennemfører. Operation nummer 2. Heller ikke sådan rigtigt. Men så de næste. Hej igen, Søren. Nu skal du høre. I dag der skal vi kigge lidt på din lændehvirvel. Kan du tælle til 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da jeg lå i situationen og tænkte, nej, nu skal det igen være på tirsdag, skal jeg genopereres. Jeg vidste jo ikke en tirsdag før, men det var altid en tirsdag. Jeg har ingen idé om, hvordan min familie reagerer på det her tidspunkt. Det er jeg slet ikke i stand til at følge med i. Det er jeg slet ikke i stand til at forstå. Jeg har rigeligt at gøre med at prøve på at forstå mig selv. Ikke nok med at have mistet kontrollen, eller evnen til at kunne gå, til at kunne tisse. Jeg har også mistet evnen til at styre min hjerne. Og det løb fuldstændig fra mig. Morfin. Eller selve ulykken. Jeg ved ikke, hvad for noget det er. Men jeg udviklede noget, man kalder for hallucinationer. Den stue, jeg lå på, der er der sådan nogle udluftningsspjæld, sådan noget ventilationsanlæg derinde. Når man gjorde rent på stuen, så kom der sådan noget blåt desinficerende pulver ud. Det var den måde, man gjorde det på. Det sagde det puff, som lagde som, så skulle desinficere og rengøre stuen. Så Søren. Så er der mad. Jeg fik maden serveret, og så kom det der støv. Jeg vil fandme ikke spise mad, hvor der er rengøringsmidler på. Hvem fanden vil give at spise torskerovn, hvor man har hældt Ariel på? Ingen. Og det vil jeg heller ikke. Så jeg vil ikke røre maden. I dag kan jeg jo godt regne ud, at sådan er det ikke foregået. Når jeg fik gæster, så var de jo søde til altid at tage chokolade med. Så jeg har kørt rigtig mange fyldte chokolader i munden og tom skuldbar, hvad ved jeg, som jeg havde liggende i skuffen lige til højre for mig. Der stod det her natbord. Og kunne jeg hæve der, så kunne jeg køre chokolader ind, når jeg ikke ville spise det andet. Jeg vil gerne
Jeg vil gerne, at de andre kommer videre, og derfor tænker jeg, hvis jeg trækker stikket ud nu, så går der en uge, hvor der skal trælægges og begraves og ting og sager, men så kan de komme videre. Og så får jeg også færdig min egen frygt for, hvad skal der i grunden ske med mig? Hvad kan jeg i fremtiden? Jeg følte, at jeg var en belastning. Jeg følte, at jeg var en belastning for alle. Jeg skulle have hjælp til alt, når folk besøgte mig. Fucking grøntsager, de besøgte. Jeg kunne ikke se nogen positiv vej ud af det her. En eftermiddag, eller aften, det husker jeg ikke. Men der tænkte jeg ved mig selv, nu er det nu. Nu skal jeg, uden det skal lyde dybt religiøst, nu skal jeg forenes med vor Herre. Og så tager jeg de her piller, og jeg ved ikke, hvor mange jeg har gemt af dem. 8-10 stykker. Op i hånden. En i munden. Og drikker noget vand og sluger de her piller. Og tænker nu sover jeg inde. Det gjorde jeg så ikke. Der gik vel, vil jeg tro, 20 minutter, en halv time, 40 minutter, så begynder det at rumle helt vildt i sækken. Og så slår jeg en skid, og så overskider jeg hele sengen. Det er jo ikke, det var jo for helvede afføringsbilleder, jeg havde gemt. Det var ikke morfinbilleder, jeg havde gemt. Der var en aften, hvor jeg bare synes, det hele var noget lort. Jeg kunne ikke se lyset overhovedet ikke. Og så en aften havde jeg. Jeg var simpelthen ked af det. Jeg var træt af det. Jeg var træt af livet. Jeg gad ikke mere. Og der i ren desperation, så hiver jeg i klokken, og jeg husker Louise, hun kommer ind. Jeg mener, hun har rødt hår. Og jeg siger til Louise, jeg gider ikke det her pis mere. Jeg gider ikke det her lorteliv. Det er forfærdeligt. Jeg kan ingenting. Jeg duer ikke til noget. Jeg vil dø. Jeg gider ikke det her pis. Louise, kan du ikke tage min borger, og så køre mig op på helikopterplatformen her over Rigshospitalet, og så skubbe mig ned i Fældeparken? Jeg gider ikke det her pis mere. Jeg gider ikke at leve mere. Og så Louise, hun kigger på mig, og hun kigger virkelig intens på mig. Ved du hvad, Søren? Nu skal jeg sige dig noget. Jeg ved godt, at du er ked af det, og jeg ved godt, at du har ondt. Men prøv at høre, du er så livsglad, når din familie og venner er på besøg. Så det der med at give op nu, det vil simpelthen være for tarveligt. Du skal tage dig sammen. Louise, hun vendte mit liv. Udover hun gav mig en skideballe den aften og sagde, tag dig sammen, Søren, så er hun fuldstændig ret i ordene. Louise, hun er sgu en helt for mig. Tak for hjælpen. Hej, Søren. Nu skal du høre, der kommer en overlæge ned op fra Klinik for Rygmarvsskader og undersøger dig. Og det er sådan et genoptræningscenter op i Hornbæk, så det ville være helt fantastisk, hvis du kunne komme derop. Jeg har aldrig hørt om noget, der hedder Rigshospitalets Klinik for Rygmarvsskader. Aldrig hørt om det. Aldrig. Da han undersøger mig, sådan som jeg husker det, der bliver jeg bliver kildet med en fjer forskellige steder på kroppen. Og så bliver jeg stukket med en sikkerhedsnål. Kan du mærke det her? Og så har jeg jo sagt af nogle steder, og nogle steder har jeg ikke sagt af. Og så ud fra det laver han åbenbart en rapport, og så går der nogle dage, så kommer der nogle af sygeplejerskerne ind til mig og siger: Søren, ud fra lægernes vurdering, så er du blevet vurderet egnet til at komme til genoptræning op på Hornbæk. Tillykke med det. Og sygeplejerskerne, de smilede til mig. Jeg tror sgu, der solen skinnede ind af vinduet, som jeg husker det. Søren, du skal til Hornbæk. Og jeg var helt oppe at køre. Ja, jeg skal til Hornbæk. Hvis det her ikke var sket, så tror jeg, at... så tror jeg faktisk, at jeg kunne have mistet meget.
Meget identitet. Måske også familie og alt muligt andet. For før ulykken, der levede Søren i overhalingsbanen. Jeg gav den fuld gas med alle mulige mærke. Det var desværre bare rigtig meget overflade. Så spørgsmålet er måske ikke, om jeg har mistet noget. Spørgsmålet er måske snarere, om jeg ikke har vundet noget på det her. Hvordan, David? Indrøm det. Usikker løb. Meget usikker. Men jeg har gjort det. Godt. Helt vildt fedt. I dag er det et år siden, jeg blev udskrevet. Det er 1,5 år siden, jeg styrte ned med den fucking helikopter. Og nu har jeg lige stået på ski ned ad bjerget her. Det er kraftigt bestort. Men det er usikkert, og jeg var bange, at jeg gjorde det. Og jeg gør det igen nu.